er, hvad vi fortæller, ja. Vi elsker matematik, elsker matematik. Vi elsker dramaballet op med matematik. Sådan nogle projekter her, som de her, de er jo utrolig lærerige, altså. Og egentlig så burde man jo gøre meget mere af den slags. For jeg, den store taltyv, har låst alle tallene og deres kraft inde i denne pengeboks. Så! Pædagoger er meget mere bevidste om at fange eleverne der, hvor de lige er. De kan afkode børnene og tage udgangspunkt i den, både kropsligt og intellektuelt. Der har vi måske mere fat i det intellektuelle, og kun det. Anne! Katrine! Jeg synes, det kunne være fedt, hvis man kan tage det der lærer i rolle ind, og på et tidspunkt, altså indimellem i undervisningen, sådan hver en anden, end den man normalt er. Og der sker et eller andet med børnene, fordi de bliver overrasket, og ser noget, de ikke er vant til, og ser læreren i en anden situation. Og noget af det, jeg synes, vi har fået foræret, det er, at man kan få børn til at gentage de samme ting, stort set i det uendelige, fordi det nu hedder en replik. S plus V minus K er lige med 2 udråbstegn. Så der er jo rigtig mange af de der matematiske begreber, de har gentaget i en uendelighed. Som jeg er blevet inspireret af, så er det mine dramalærer, der har sagt til mig, vi har alle sammen livserfaring, vi har alle sammen leget, vi har alle sammen erfaring med, hvordan man er som menneske. Og det er det, man kan få i spil med andre mennesker ved at bruge drama som redskab. Ja, og så vil jeg sætte en på hver. Der vælger jeg 1 og 2. Ja, og hvad gør du så? Det må være den her. Hvad med den, siger du? Den ægte. Ja, så tror du, at du skal have guldbarn, bare fordi du løste opgaven. Ja, det skal vi så også. Men det der med, at man går ind og ændrer undervisningen, for eksempel, jeg kan bare lege pirat for en dag eller for en enkelt time, jamen jeg tror, det giver børnene et nyt pust, et nyt liv og sådan. Jeg synes, det er egentlig godt, at matematik er kedeligt, men nu kan det faktisk blive meget sjovt. Jeg synes, det er lidt spændende, og hvis man så kan lege lidt samtidig, så sker der ikke noget med det. Pirat, hvad kan de se? En kejlestub. En kejlestub? Det må jo næsten være en vulkan. Pirat, vi skal lige have skibet land på den der mærkelige ø. Hvis man er på en skole som matematiklærer, så kunne det være, at man vælger at sige sammen med musiklæreren og dramalæreren, jamen i stedet for at tage Ronja Røverdatter eller som manuskript, eller hvad ved jeg, at man kunne tage det her matematikmanuskript, og så bare fylde sine egne kasser ind, uden at man behøver at være en stor skuespiller eller dramatiker, men at man egentlig bare skal have lyst til at prøve at arbejde med tingene på en anden måde.